Jamen, vi er kommet frem til templet her, Paradaksør i Nongkrai, i det nordlige, nordøstlige Isan i Thailand. Og det, jeg lige vil vise her, det er Mekongfloden, der på det punkt her skiller Thailand fra Laos. Thailand, det er det, I kan se til venstre på billedet, og Laos, det er det, som er herovre på den højre side. Og vi har turist Lumholdt til at stå hernede og tage et par billeder af det smukke syn, vi kan se her. Johnny, han er også i fuld gang med at bruge batteri på tabeller. Jørgensen er i fuld gang her, og også rimelig interesseret i det thailandske natur her, kan vi se. Jeg selv er jo selvfølgelig nok den, der er allermest interesseret i det, fordi jeg har jo interesse i at køre rundt i den thailandske natur faktisk hver eneste dag. Det her, det er lige en bjergside, som man har valgt at rydde for ukrudt, som man som os turister her kommer og kan gå lidt på. Men jeg kan bare lige sige, der er den onden ralme langt ned i bunden dernede. Der er i hvert fald over 20 meter. Der er nok nærmere 300 meter ned. Hvis det kan gøres. Og man kan se, hvis man kigger rigtig godt efter det. Lige prøv at se, om jeg kan zoome en lille smule ind der. Så ligger der en lille kutter dernede i enden af den der lille bro. Jeg tror, det er noget netværk, han har ude. Prøv at se, om han kan fange til middagen. Og ellers så har man let strøm af vand. Vandet her, det kommer selvfølgelig fra Kina. Fra bjergene oppe i Kina. Rasler ned her og giver det vand hele vejen ned igennem Thailand. Og ned på siden af Vietnam. Og så går den med Kongfloden ud ned i Sydvietnam. Så der er nogle liter, der er røgnet igennem floden her på en dag. Vi vil forlade bjergsiden her, og så vil vi køre lidt længere op ad vejen. Så ender man inde i templet, som er rent faktisk er det, vi har planlagt at skal besøge her i dag. Så derfor der vil jeg lige prøve at vende om og se her, hvor stejl egentlig er her. Og vejen den går der bag ved autobanen der. Og her har vi turisterne. Og madame fra Østrig. Og madame fra Østrig. Så ser vi tak fordi I kiggede med her fra bjerget ved Tempel Paradaksør i Nongkrai i Thailand. Og vi ses.